Jamen det her, det giver mig blandt andet, når jeg sidder i forummet, at jeg får vendt nogle ting. Jeg får reflekteret over mit arbejde i min hverdag. Jeg får input fra andre fagpersoner omkring, hvordan de gør det. Man kan nogle gange godt blive lidt tunnelsynet omkring sit arbejde og synes, at den vej, man går, og det, man gør, er det rigtige. Og så er det rigtig fint at få nogle andre refleksioner ind over det. Og det gør man i sådan nogle workshops her.